Hej, jeg hedder Prerna. Jeg er 27 år. Jeg er gift. Jeg arbejder som sygeplejerske på et hospital. Min hospital hedder The All India Institute of Medical Science i Delhi. Min mand hedder Tering Galsen. Han arbejder på Delhi Metro. Jeg har en mor, en far og en bror. Min far hedder Pukar Tamang, min mor hedder Sabila Tamang, og min bror hedder Pranay Yunjin. Min bror arbejder på et Hotel Oberoi i Delhi. Jeg vil gerne arbejde på et hospital i Danmark, fordi Danmark er smukt, grønt, udviklet land. Jeg har hørt, der er mange muligheder for sygeplejersker. Jeg har også hørt, at løn er god. Jeg vil arbejde meget hårdt for at patienterne bliver raske, så bliver jeg så tilfreds. Jeg glæder mig meget til at arbejde i Danmark. Tak. Stop.